Det var jo Jørgen, som ringede til mig og spurgte, om ikke vi male nogle bogstaver på en væg heroppe i et klaseværelse. Jeg skulle bare lige have pedellen til at male væggen først. Og ja, hvordan kommer det så, at man laver sådan et forløb lidt på en måde, tænkte jeg, det kunne jo godt være, at ved at lave på en måde, så børnene måske kunne lære lidt af det. Altså, men alle vokalerne, de er jo malet røde, for eksempel. Og så er det også, man starter med morgenen, og så ender med dyner, altså om aftenen faktisk. Så, men hvordan det kom, det ved jeg ikke. Men det fik begyndt med at arbejde med de der bogstaver, kom i tanke om, at man sådan kunne dele ordene, altså og lave sammensatte ord, hvor man kunne sige morgenløb, løbesko, skogsål, solgummi, gummiged, og så videre derhen af. Ja, så blev det pludselig helt sjovt at lave det. Det her, det er jo sådan noget kinapapir, som jeg får i ruller fra Arctifoss i Aarhus. 30 grams. Så spænder jeg papiret fast. Et stykke. Sandpapir liggende der. Og man kunne sætte flere stykker papir i, men det gør vi så ikke i dag. Og så skal vi have en glasplade til tryksværten, som jeg har her. Og den første, den er orange. Og det er vandbaserede farver. Det bryder mig ikke om at gå i en hør med opløsningsmidler. Og så er det det der med, når man får altså nok farve på, og ikke for meget farve alligevel. Det skal lige helst sådan. Man kan jo
her på trykkebordet, der har jeg mærket op, hvor den skal ligge. Og det er den blå streg. Så er det altid lidt spændende, hvad der bliver. Og så det var den her grønne her, jeg brugt. Det værste mange gange, det er jo, at man kan aldrig finde det samme produkt igen. Når man kommer og køber det igen, så er der kommet noget nyt. Det ved man ikke, om det dur, eller om man kan bruge. Men man må jo snurre sig.
lidt spændende i gang. Det billede, det er jo fra 1963, og der var jeg jo 23 år. Og der skulle det jo være moderne. Det jeg lavede dengang, det synes jeg jo, jeg skulle være med på være med på noderne. Og så fik jeg sådan cyklet forbi et levende hegn eller sådan noget, med, hvor solen skinnede, så kunne man sådan få sådan en flimrende opfattelse af solen. Og det var det, jeg så ligesom prøvede at gøre. Vi blev jo bedt om at prøve at male nogle legehus til børnene her på skolen. Og de kom op på Svend Aage Tommerups værksted og stå. Og det var jo Tommerup, der donerede malingen selvfølgelig. Og så fik jeg den idé, at man kunne lave et med fra havet, et med husdyr, og så et mekanisk værksted. Og det, ja, jeg blev selvfølgelig grebet af opgaven, så det blev jo egentlig meget sjovt. Og de har jo da stået her i nogle år nu, så det lader til, at de er glade for dem her.